Så skal vi til det hele handler om. Dansk Travderby 2015 til fordel for Hospitalsklovne. 12 deltagere klar til start. Rigtig mange tilskuere på Charlottenlund Travbane i dag, hvilket er helt fantastisk. Vejret har været med, og solen er kommet frem. Nu kommer Derby-deltagerne i dette år. Der er 12 top-tunede heste klar til start. En helt stor favorit, en af de største i mange år. Den hedder Winston Caesar, trænes og køres af Jan Dalgaard. Og vi skal have klapsalver med på vejen. Nu er det altså, det sker en gang om året. Vi har et derby på Lunden. Lad os få derbyet til at blive en fest. Vi skal i gang med Dansk Travderby. Og de er sendt afsted, deltagerne. Det er de altså til Dansk Travderby 2015, som ventede ganske pæn start for flere deltagerne. Det er 3 Viking Olympic, indvendigt Vigavang, galop for 7 Wizard Simone. Rolig start for 5 Wishing Boy. Rolig start for 5 Winston Caesar, men det er et Vigavang i føring i øjeblikket. 3 Viking Olympic ser ud til at bakke lidt af, så Sten Juhl med som tredje med 4 Wishing Boy. God start for Kenække og 10 Watch Me Boy. Derefter indvendigt sidder 11 United Coco. Så kommer Sten Juhl fremad, det gør han med næstfavoritten 4 Wishing Boy. 4 Wishing Boy helt frem og sætte pres på, også på vej til føring. Og det betyder så også, at vi åbner de første 500 meter. Det er sket i 14 tempo, og det er med 4 Wishing Boy. Nærmest fuldt af nummer 1 Vigavang. Kigger ned i feltet og noterer den store favorit 5 Winston Caesar sidder som 4 hest i anden spor. Er han på vej i tredje spor, Dalgaard. Den kommer nu med nummer 5 Winston Caesar. Så bliver det måske, som de fleste havde forventet, at 4 Wishing Boy skulle være i føring. Dalgaard skulle fremad med nummer 5 Winston Caesar. Bag den førende har vi nummer 1 Vigavang. Vi har stadigvæk godt med også 3 Viking Olympic, udvendigt 6 Win-Win Boy. Herlig stemning på Lunden her frem mod første omgang af dette års derby, hvor 4 Wishing Boy skal til at tage imod, når Winston Caesar den nærmer sig. Vi har afviklet de første 1000 meter, 15-5, det er omkring de første 1000 meter med 4 Wishing Boy. Og så den frem udvendigt nummer 5 Winston Caesar. Næste par indvendigt nummer 1 Vigavang. Udvendigt har vi godt med 6 Win-Win Boys. Så har vi 8 Unique Thompson. Problemer at galop for 3 Viking Olympic desværre. Så kom de med udenom nede bagved med nummer 10 Watch Me Boy, 11 United Coco. Vi har også 2 Walt Disney med bagerst i feltet, 9 White Russian, 12 Uha det hest. Men foran i feltet, hvor vi snart er halvvejs i dette års Dansk Travderby til fordel for Hospitalsklovnene, der er det en veludseende 4 Wishing Boy. 4 Wishing Boy stadigvæk i føring, og 4 Wishing Boy har kontrollen. Den sidder stille og roligt udvendigt. Nummer 5 Winston Caesar. Inde bagved har den fået løbet nummer 1 Vigavang. Perfekt med som anden hest i anden spor. 6 Win-Win Boy. Tredje hest indvendigt er den krøbet ned. Nummer 8 Unique Thompson. Så har vi anden spor på lidt afstand. Nummer 2 Walt Disney indvendigt. 10 Watch Me Boy, der bag sig har 11 United Coco. Og så har vi udvendigt trods galop nummer 7 Wizard Simone. Igen er vi oppe på vej forbi veloplagt publikum. Vi har snart kun 1000 meter tilbage af dette års derby. Om lidt får vi en indikation af tempoet de første 2000 meter. Og det har altså været et tempo, der viser, at der har været topfart på løbet. Det er stadigvæk med nummer 4 Wishing Boy. Den går tættere frem nu, nummer 5 Winston Caesar. Vi er ude på sidste omgang, og de forsøger at komme med ned bagfra. Favoritterne er godt samlet frem i feltet. Den er stadigvæk med nummer 1 Vigavang, 8 Unique Thompson, 6 Win-Win Boy. Taber lidt problemer. Galop var der for nummer 10 Watch Me Boy. 4 Wishing Boy tager imod stadigvæk, så trykker den igen udvendigt 5 Winston Caesar. Er han på vej til at køre forbi derovre på langsiden Dalgaard med nummer 5 Winston Caesar. Den er på vej til at overtage føringen ind mod sidste sving. De forsøger, men prøv lige at se, hvor mange af dem, der har problemer nede i feltet. Det er stadigvæk 5 Winston Caesar. Det er 4 Wishing Boy, der forsøger, men de er ved at være trætte. 7 Wizard Simone har gjort det fremragende, men stadigvæk 5 Winston Caesar. Har den sagt farvel og tak til konkurrenterne. Der skal vel kun et uheld til, ellers så vinder den løbet. Det er 5 Winston Caesar, den helt store favorit. Den giver en enestående opvisning, er på vej hjem på en fantastisk vindertid. 5 Winston Caesar kan I nu. Lad os bare få klapsalverne ned mod denne måske kommende danske internationale stjerne. Man får vel nærmest lyst til at kramme den her bamse, for den er fuldstændig all in. Nummer 5 Winston Caesar giver hele kredsen en all in derby sejr og vinder. Gør det foran 7 Wizard Simone, 11 United Coco, 2 Walt Disney og 9 White Russian.